Jeg hedder Jane Heichmann. Jeg cykler for Team Rynkeby. Det gør jeg af flere forskellige grunde. Den ene er selvfølgelig, at det er skægt og en god måde at få lidt motion på, når vi skal cykle fra Ringe til Paris den 19. juli. Men jeg cykler også, fordi Team Rynkeby støtter Børnecancerfonden. Den vej. Det var den her vej. Vi er på vej. Vi er på vej. Vi er på vej til byernes by. Og vi cykler hele vejen. Vi er på vej til byernes by. Ikke til at stoppe. Vi er på vej til byernes by. Vi er på vej. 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 Vi er på vej til byernes by. Og vi er ikke til at stoppe. Vi er på cykelhold. Vi er på cykelhold. Vi går aldrig sukkerkold. Vi går aldrig sukkerkold. Sprinter op ad bjergene. Sprinter op ad bjergene. Og spurter ned ad bakkerne. Og spurter ned ad bakkerne. Og når det så går lige ud. Og når det så går lige ud. Så giver vi den for fulde skrue. Så giver vi den for fulde skrue. Og når vi kommer til Paris. Og når vi kommer til Paris.